Indlæringsenheden. I dag skal vi kigge på Mikkel Bold-teksten, Avantgardens selvmord, kapitlet Avantgarden til kamp mod fascisme. Det er et lille system, vi har lavet her, hvor de bedre kan forstå, hvad det hele går ud på. Dette system er en række af flere systemer. Hvis man ønsker at bestille flere indlæringsenheder, kan man ringe til nummer. I dag skal vi på en fræk kanalrundfart i kunstens verden. Vi skal møde farverige skikkelser og kunsthistorikere. Det bliver en dejlig tur. Fyldt med spænding og erotik. Her er alle dine venner. Georges Bataille, Breton. Der mangler ikke noget. Vi har også været ude at stille en række spørgsmål til venner af Mikkel Bold, der har kendt ham gennem tiden, og vi vil forsøge at belyse hans tekst igennem hans karriere. Se nu bare på det her. Jeg en gård med bygge vil, der skal være pige til store senge, små madrasse, fy for helvede, hvor de krasse. Op af brundens klare vand trækker jeg min tissemand. Op af brundens klare vand trækker jeg min tissemand. Den er slime, den er slaske, den har alle pige vaske. Den har Grete suttet på, og nu er han blevet blå. When did I first meet Mikkel Bold? It was in the
late 80s. Yeah, we were in Los Angeles together, and he was a softcore porn star, and I saw him on the streets one day, and we were just out hunting for stuff, and you know, he looks like a really nice guy, very clean cut and everything, so things striked up, and we hang out in LA for some time. Great, great lady. She only has one arm, but you know, cooked really well. That's all I have to say. The Minimalist magazine that we published together. You know, it was very much a coincidence at the time because we had to do something for money, and it looked like the magazine industry is the thing to get into in the late 80s. Everything else is out there is just really like complex and stuff, so we decided to go for something really simple, you know. And Nick and I say, hey, let's go for a Minimalist magazine. ជនទាំងអស់លោកអ្នកនាងស្ដាប់កំបីឃ្លៀតសូមសាធារណរដ្ឋខ្មែរមានជំហររំពឹងហើយឈ្នះអស់មានស្រ្តីគ្រប់ទិសទីសូមឲ្យយួនជាកងដែលជាចៅឈ្លានពានវិនិច្ឆ័យផុតពីទឹកដីខ្មែរដោយសាសនាដៃគុណខ្មែរនីតិយឺសូមណាត់ទីនមកជួបនឹងមិត្តយុតិជននិងអស់លោកអ្នកនាងស្ដាប់នៅរីត្រីថ្ងៃសុខមានសប្តាហ៍ក្រោយទៀត L'amour et le bonheur, la vie est pleine de promesses, quand on en connaît la douceur. Mais pour goûter cette ivresse, il faut laisser battre son cœur. Le plus beau refrain de la vie, c'est celui qu'on chante à 20 ans. Celui que jamais l'on oublie, car la vie n'a qu'un seul printemps. Qu'importe les tirs folies, aimez-vous pendant qu'il est temps. Le plus beau refrain de la vie, c'est celui qu'on chante à 20 ans. Qu'importe les tirs folies, aimez-vous pendant qu'il est temps.
Le plus beau refrain de la vie, c'est celui qu'on chante à 20 ans. Igen. Jo, ja, det var noget værre noget med lige den avantgarde. Hvornår mødte du første gang Mikkel Bold? Hvornår mødte jeg Mikkel? Jeg ved ikke. Nogen siger, det var 5 år siden. Jeg mødte ham sgu i 80'erne. Kan du se, det sover her? Hvad siger du? 80'erne. Og der var det Mikkel og jeg, vi lavede simpelthen det helt specielle magasin, der hedder om den franske Les Fes. Der var jo også andre blade. De lavede, havde mange feministiske skribenter blandt sig. Og Mikkel, til trods for, at han virkelig ønskede at være feminist, så sagde kvinderne, ja, men du er... Du er jo en mand, du kan umuligt være en form for feminist, og derfor måtte vi jo så forlade os på røvsaften. Så heldigvis så har kvinder der også en røv, og så kunne man jo så beskæftige sig med det. Ganske flink fyr. Vi spillede tit kort sammen. Så gik han på Sydney University i Australien, og der var nogle demografiske problemer. Lige åbne op og lige se, om der ikke skulle være et lille stykke fra Mikkel Bold til dig. Så spillede vi en gang billiard, og så... Så tabte han. Har været en hi-fi-forretning i mange år. Så kan han altid tage hen til sin far, hvis han har brug for lidt penge eller lidt støtte. Jeg er ikke enig med Fukuyama om, at historien er slut. Jeg vil da tværtimod mene, at det er nu, civilisationerne står mod hinanden, og vi skal i krig med hinanden. Men det er selvfølgelig en helt anden historie.
det påvirkede ham helt klart rigtig meget, at hun simpelthen troede på himmel, og han ikke rigtig troede på noget. Hun sagde, but you must believe, you have to believe. Og han var sådan, but I don't believe, I like to swim. Og så siger hun, du kommer til at svømme på helvedes ild, hvis du bliver ved med at leve på den måde. Du bruger for mange penge, du drikker for meget, du spiser svin, og du er et svin. Det er Mikkel Bolt. Tak skal I have, fordi I fulgte med her i indlæringsenheden. Som sagt er indlæringsenheden en del af en serie, så skulle du ønske at få oplysninger omkring andre emner, er det blot at skrive. Du kan også sende en brevdue, eller sende en sms med dit eget blod.